mig lige lidt ned. Jeg er jo lige lidt højere end dig. Rikke, du sælger ved Kia og Mazda i Skive, ja, og har taget mig med ud i en... Kia X-Seat. X-Seat? X-Seat. Jamen, det er en høj Kia Seat. Du sætter dig ikke ned i den, ligesom du gør i en almindelig Seat. Du sætter dig direkte ind. Kia X-Seat er en såkaldt urban crossover, også kaldet CUV, som kombinerer de praktiske egenskaber fra en SUV med det sporty udseende og de medrivende køreegenskaber fra en hatchback. Bagenden skiller sig ud og er meget sådan ikonisk på en eller anden måde. Super skarpe linjer, den ser sporty ud. Kia X-Seat har en frihøjde på 17 cm. Det er omkring 4 cm højere end den almindelige Seat. Og selvom 4 cm måske ikke lyder af meget, så kan det sagtens mærkes, når man sidder her bag rattet, eller når man stiger ind i bilen. Her får man egentlig både den der familiebils følelse af plads, som der er i en Kia Seat, men man får også højden. Så det er lidt to gode verdener i en. Kia X-Seat er ikke verdens største bil, men der er fint med plads til voksne mennesker, også her på bagsædet. Som I kan se med mine 185 cm, kan jeg lige klemme benene ind, og der er også fint med luft over hovedet. Kia X-Seat har en bagagerumskapacitet på 426 liter. Det er 31 liter mere end i Seat hatchback. Det er ikke en stationcar. Det er det ikke. Så skal man have den almindelige Seat. Men det er en... Jeg tror, vi har kørt den der dunet. De avancerede sikkerheds- og infotainment-features i X-Seat gør den til en af de mest high-tech biler i klassen. Og turbomotorerne med højt omdrejningstal gør den også til en af de mest effektive. Med et moderne design er den nye X-Seat et sporty alternativ til de traditionelle SUV'er. Indvendigt viderefører Kia den moderne kabineindretning fra de øvrige Seat-modeller. Den er jo sindssygt stilren. Der er jo ikke grønt, gul og blå nogle steder. Man er ikke i tvivl om, hvad knapperne er, men man sidder heller ikke og leder efter dem. Der er jo ikke hård plastik et eneste sted, hvor du sådan synes, at det er måske lidt billigt lavet. Altså det hele det er blødt og lækkert. Listen med standardudstyr til X-Seat er lang og inkluderer blandt andet både LED-forlygter og baglygter, bakkamera, varme i rattet, DAB-radio, Apple CarPlay og sikkerhedsudstyr som vejbaneassistent, træthedsregistrering og automatisk nødbremse. Vælger du mellemste udstyrsniveau komfort, får du blandt andet også elektronisk parkeringsbremse, klimaanlæg, parkerings- og regnsensor og adaptiv fartpilot. Selvom man måske ikke vil op og have de helt store... helt store pakker, så har man stadigvæk alt det udstyr, en ny bil skal have i dag, og mere til. Ja, det kan da godt. Det kan den. Kia X-Seat har en særlig undervognsopsætning, der ikke findes på de andre Seat-modeller. På trods af den hævede kørehøjde, bliver X-Seat derfor mere medrivende at køre i end en typisk familie-SUV, takket være den skræddersyede undervogn og det lavere tyngdepunkt. Du kan også mærke, når du drejer og i rundkørsler og sådan noget, den flytter sig ikke. Altså, den er bare hård kontant. Du føler ikke, at du skøjter rundt. Når man har sagt Kia, er man også nødt til at fremhæve deres unikke garanti på hele 7 år eller op til 150.000 km. Og det er jo en gevaldig forbedring i forhold til konkurrenterne i hvert fald. Det sikrer dig et lavt niveau af omkostninger, og den lange garanti, som følger bilen, gør den også meget mere attraktiv, hvis den skal sælges videre som brugt bil. Der er nogen, der giver 7 års garanti på deres brugt produkt, så det er også fordi, de står inden for det, de laver, og så de ikke... Det er ikke B-kvalitet knap, der er valgt. Altså, det er A-prioritet knappen, der er valgt, fordi de kommer selv til at betale, hvis det ikke virker.